Det kan jo være sjældent, men der kan jo være en situation, som også går ind bagved, hvad vi selv er for nogle personer. Jeg hedder Pernille Bjerregaard og er sygeplejerske i akutmodtagelsen. Til september har jeg været i afdelingen i 25 år. Der er ikke nogen dage, der ligner hinanden. Man har en akut kritisk syg patient, hvor vi kan være et helt team omkring det, der er akutkald. Og så kan der være næste dag, man er i noget, der hedder grønt spor, hvor man har sådan lidt mere stabile patienter, der ligger og venter på blodprøvesvar. Er der måske nogle timer, og en del af dem kan blive sendt hjem. Det er jo en helt anden område af sygeplejen, og også en anden måde selvfølgelig at være til stede på i forhold til patienter og pårørende. Og det synes jeg er utroligt. Det er også krævende, men det er også meget spændende, at du hele tiden er udfordret på den der forskellighed. Hverdagen er jo utrolig variabel, og der kan være en dag, at man tænker, nu kommer jeg, nu er det lørdag aften, så er det nok mega travlt, fordi alle sammen er nede i byen, eller sommer, så kommer de på koncerter og sådan noget. Så kan det være, at slet ikke er travlt, så kan man komme en onsdag, hvor så lige fra morgenstunden af, så er det måske fyldt med patienter, og man render eller er fra det ene til det andet. Men når de ting lykkes, så tænker jeg, ja, så er jeg stadigvæk stolt af at være akutsygeplejerske.